skal vi bejse garn. Og vi har valgt at bruge alylen til at bejse. Og der måler jeg op. Løses op i kogende vand. Og der, når jeg har opløst den her alyl, så hælder jeg den over i den gryde vand. Og så lægger jeg fiberen op i, og så og varmer jeg det op langsomt, op til fra 40 grader op til cirka 80, altså 80 grader varme. Og så skal det stå der en time, for at blive bejset færdig. Det er vigtigt at holde temperaturen stabil i den time. Fordi at uld, det skal ikke koge. Hvis det koger, så bliver det sådan stift og filtret. Og der er det ikke let at spinde af, og hvis man bejser garn, så bliver det jo også stift og filtret. Så der vil det jo ændre facon og størrelse. Og så hælder jeg det her over i. Til 500 gram fiber. Det er den farve, vi bruger. Det er sådan naturlige farvestoffer, som er udvundet af ting, man farver med fra naturen. Det kan være plantedele, for eksempel kaktuslus og sådan nogle ting. Det er den her hedder Lockwood Purple Earth Hue Colors. Helt naturlige farver. Og der gør man det, at man tager og måler af, hvor meget farvestof man skal bruge i forhold til, hvor meget uld eller garn, der skal farves. Og så blander man det op i lidt kogende vand. Og der er det jo vigtigt at skære med ens tøj og ting, for det farve, det er vældig koncentreret det her. Altså der slipper man at gå i naturen og samle planter selv. Ja, og så tager man det over i vandet her. Og nu er det her mængde. Det her, det svarer til en mængde på her kan vi farve cirka, jeg tror det er 160 gram fiber. Nu er det her vand cirka 40 grader varmt. Så lægger man ulden ned i. Og så varmer man det langsomt op til 80 graders varmt vand, og så skal det stå der en time. Der skal være så pas rigeligt vand, at man kan, at ulden ligger sådan løst, eller garnet ligger sådan løst, så det kan tage alt farven. Det blir giftfritt farge. Cirka 2 deciliter vann. Legges ullet litt sånn tilfeldig oppi. Skal ligge i bånd. Du ser under her nå, så kom den første fargen underst. Den neste fargen vil jeg ha på toppen, så den må jeg bruke lengre tid på å legge på, så ikke den trekker ned. Og så har jeg fordelt fargen sånn som du vil ha den. Du må ikke ha for mye vann, for da du må ha sånn at det trekker i ulla. Så setter man på lokk, og så 2 minutter i mikroen. Og så tar man ut og tar av lokket, 2 minutter hvile, 2 minutter helt til vannet som er i bunnen av boksen blir helt klart. Da har ulla tatt all fargen. Når ulla er ferdig fiksert i mikroen, så vil vannet som renner av være helt klart.
Og ulla da helt ferdig og tatt farge. Det er jern. Det er til at forandre farven på. Det giver sådan en anden nuance. Der er der bare bitte lidt vand. Kom her. Bitte lidt vand bare i bunden, fordi alt garnet skal ikke. Og så tager vi sådan en god teskefuld af det her. Nu skal det her løses op. Det her det er farvet i den der hedder matter, som giver orange eller brune farver. Nu tager vi den op i jernen. Og der gør jeg det samme, at noget ligger over og noget ligger under. Det var uld, og så har jeg her angora. Den har fået en lidt anden nuance i det her farve. Så vil noget ligge over, og det vil beholde farven. Og det, som ligger under, vil få en anden farve. Jeg tror faktisk, man kan se det allerede nu, at det begynder at skifte farve. Der lader vi det stå et kvarter ved cirka 60 grader, og så er det nok. Så er det blevet behandlet ligesom det andet garn, jeg viste. Det her garn, det er mohair. Det blev bejset, sådan som jeg viste før. Og så har vi farvet det i et bad og fået den her gule, lysegule farve. Og så har vi brugt det der jern efter behandling, og det bliver sådan olivengrøn, som her. Og der gjorde jeg det, at jeg lagde noget af ulden, så det kom ned under det jernvand, og noget af det, som lå over. Og det, der lå over, det er det, der beholdt den gule farve, og det, der lå under, det blev sådan olivengrøn, som her. Så skal jeg vise noget andet. Her har vi noget garn, hvis du zoomer ind. Det er gjort på samme måde, men det er nogle andre typer fibre. Ser du, der er noget, som er helt hvidt? Det er bambus, og det er en cellulosefiber. Derfor tager den ikke farven op på samme måde som proteinfiber, som for eksempel uld. Foruld, det er jo proteinfiber. Silke er protein, det tager op farven på en måde, men cellulose tager på en anden. Og det farvestof, vi har brugt, det bliver ikke taget op af cellulosefiber. Derfor er den der helt hvid. Og så har jeg også en, jeg ved ikke, om man kan se det, men der er sådan en polyestertråd, som er flerfarvet. Den skifter heller ikke farve, og det er jo sådan en effekt, som jeg vil have i garnet. Det er den, som hedder fustik, og den bliver sådan gulgrøn. Og der har vi nu farvet først vandet, og så har vi farvet i sådan en jernopløsning, sådan at vi får lidt sådan tofarvet garn og fiber. Så nu skyller vi det. Så det er fint. Det bliver sådan karreguld og olivengrønt, det her. Nu er det jo vådt, så man ser det bedre, når det tør.